der jo har været med her i DHB i en del år. Den har til i år fået reduceret effekten en lille smule på de 2 motorer. Som sagt motor både foran og bag. Til gengæld har den fået større og bredere dæk, som her bliver varmet op. Og vi har set både i går og i dag, at Svend Skovsbo har kørt hurtigere og hurtigere. Han var faktisk i lang tid om at køre sig op i top 8 for at komme med til finalen her, men han har altså en tid, der hedder 10:37, og det er et helt sekund hurtigere end John Elnefs hurtigste tid. Til gengæld tror jeg kun, at Svend Skovsbo har været så hurtig en enkelt gang, og både John Elnef har været meget konsistent i sin tid. Og så måske er der noget at dele ud af her, hvor starten går, og Skovsbo må i hvert fald finde ud af det. Corolla hopper og danser under gearskiftene. Det ser meget jævnhurtigt ud. Nu tror jeg, han trækker fra dernede, Skovsbo. Lad os se, om han kommer først i mål. Det gør han i tiden 10:60.